Så blev det mandag, og klokken er 5 minutter over 8. Danny sidder her og griner. Det er morgenholdet. Gassotools i 2 kreative folk. Det skulle man altså ikke tro. I sådan som jeg plejer at sove længe, ikke? Ja, vi plejer at sove længe, men ja, nye tider. Nye tider. Så det står flyttedag. Vi skal have flyttet gerne alt det, der står her, op fra 2. til 5. sal. Og jeg er normalt overhovedet ikke en flyttemand, men jeg vil sige lige i dag, så er det måske forhåbentlig den letteste flytning, som jeg har været ude for, fordi at det hele skal bare ind i en elevator, og så op på 5. og så stilles op igen. Så vi skal ikke have noget ned og ind i flyttebiler og alt muligt andet. Teamet kommer ind lige her forhåbentlig om lidt, og ja, så bruger vi de første 2 timer på at flytte. Men det er måske altid sådan noget, man tror, man kan gøre hurtigere end hvad det tager. Men om ikke andet, det bliver mega spændende. Og så er ugen vist også lige skudt i gang. Okay, så gik den dag altså. Men vi lykkedes at komme på plads her på et nye kontor. Det ser sgu lidt bedre ud, når der lige kommer lidt kontorbord ind. Jeg kan lige prøve at flippe her. Bang. Det hjælper sgu lidt på det. Køkkenet er på plads. Kaffemaskinen spiller. Vi havde lige Mikkel for Spinchi ude her tidligere og vise, hvordan man styrer sådan en kaffemaskine. Så i alt mega fedt at komme op. Måske en af de lettere flytninger, vil jeg sige, fra 2. sal til 5. sal. Men det gør sgu ikke noget. Jeg har lige taget et par dage her til Lissabon i Portugal sammen med Bifrost Studio, som er en adventure studio, som ejer en masse forskellige investeringer med forskellige brains fra hele Europa. Og de har hver kvartal et quarterly meetup, hvor de samler alle deres foundere og deler viden på kryds og tværs og resultater, hvordan brains udvikler sig og videre og så videre. Og det er sgu egentlig ret interessant. Vi arbejder blandt andet med en af deres venture studios, nogle af deres brains, som vi har med hernede. Og jeg synes egentlig, når man er her, det er sådan det er en fed energi, hvor man er hvad er vi, 50 passionerede founder, som hver især arbejder i vidt forskellige brancher på at bygge deres virksomheder. Og det er sgu egentlig ret magisk, hvad der sker, når man sådan sparer på kryds og tværs, også af forskellige brancher, fordi man kan sige, at der er egentlig mange ting, der er til fælles, når man bygger virksomheder. Mange sådan samme hovedpiner, man går igennem, og det giver sgu noget perspektiv. Men noget af det, jeg lige tænkte, jeg vil sådan snakke lidt om, det er hele den her venture studio model, som jeg synes er ret interessant. De fleste de kender den klassiske venture, gammeldags, hvor man rejser penge for enten private equities eller fra store pensionsselskaber, og så investerer man i forskellige brains. Ofte så ligger man en passiv investering der, så det vil sige, at du kommer med equity, altså du kommer med penge, med cash, som virksomheden så ellers kan bruge derfra. Men hele venture studio modellen, den handler i højere grad om, at du går ind som aktiv partner og hjælper de her founders med at lykkes. Så det vil sige, hvis du har et studio, så har du oftest et team ansat af virkelig, virkelig dygtige folk, som kan hjælpe i den spæde start med at få virksomheden off the ground. Og det er en ret interessant model i forhold til at kunne gå ind og hjælpe med det, iværksættere i virkeligheden har allermest brug for, frem for bare penge. Men altså kompetencer og manpower. Og sådan som modellen skal bygges op, det er jo klart, at man over tid øger, eller ikke over tid, men man øger chancerne for, at man rammer nogle succesfulde studios, altså nogle succesfulde investeringer i sit studio. Og det er en model, jeg tror rigtig, rigtig meget på, fordi jeg kan se sådan, både som brains og hvad man har brug for som founder, så er det jo, at man har 1000 hatte på, og man skal finde ud af alle ting selv første gang, oftest når man starter en virksomhed. I og med, at man går ind i et studio og får dem ind som partner, så har man bare et helt andet fundament for at komme off the ground, som sagt. Og det er en ret så spændende model, som forhåbentlig vinder mere og mere frem, så vi kan få endnu stærkere og endnu bedre cases ud af både Danmark, men også ud af Europa.
Om ikke andet, så i hvert fald hernede i et meget, meget, meget flotte omgivelser i lidt ude for Lissabon. Jeg kan lige prøve at filme lidt her, hvor jeg står. Det er sgu meget flot. Lidt cloudy. Det skulle have været fuld sol og 20 grader, men trods alt en væsentlig bedre end derhjemme. Så vi kører altså på hernede fra... vi kom i går, tirsdag, og så er der fuldt program her i dag onsdag, og i morgen torsdag, og så retur igen fredag. Så det er intenst dernede, men det er sgu meget inspirerende at være i det her miljø. Jeg havde lige en interessant snak med en af vores kunder omkring det her med brand, som fylder meget. Hvordan bygger man et ordentligt brand? Hvad er det for nogle initiativer, man skal lave? Og lige så vigtigt, hvordan skal man så måle på de her initiativer? Sådan ordnet som mit indtryk, at brand og brand awareness og investere i branding, det fylder mere og mere fra år til år. Og det er noget, jeg synes er mega fedt. Fordi det er også ligesom noget, jeg selv har preachet i mange år, det her med, at du er nødt til at have en balance i din strategi. Så du har nogle indsatser, noget brand awareness, nogle branding initiativer, og det hele ikke bare bliver sådan ren og skær performance marketing. De to ting, som jeg altid starter ud fra, når jeg snakker med kunder omkring det her med branding. Den første del, det er det der med, hvad er det for nogle initiativer, vi skal lave? Hvornår er noget branding? Og i virkeligheden, så er det jo ikke så sort-hvidt, så det er jo også en balance af alle de initiativer, man laver. Der er også et brand-element i det. Men for at udfordre den lidt, så en måde, jeg godt kan lide at stille det op på, det er at sige til det respektive brand, udfordre dem lidt på, og så sige, at hvis de er slukket for alt deres paid i morgen, hvordan vil deres virksomhed så overleve? Det giver en god indikation af, hvor vigtigt, eller hvor I står i forhold til at investere i langsigtet vækst. Fordi hvis du sidder og tænker, det vil jeg fandme ikke det vil jeg ikke ture, hvis vi slukker for alt paid i morgen, så vil vi være ude af business i næste uge, så har I et måske ret stort problem i forhold til netop at få switchet jeres fokus og arbejde med en mere balanceret strategi. Men hvad er det så for noget indhold, man skal producere for noget branding-indhold? Og den er jo sindssygt svær, for den er ikke så sort-hvid. Men en måde, som jeg anbefaler folk at kigge ind i det er, hvis man ser sit brand som sådan et traditionelt medie, hvor at man ikke har paid som værktøj. Hvad er det så for noget content, du vil lave for at kunne skabe trafik til din hjemmeside? Og det er en meget god øvelse for ligesom at fremprovokere nogle idéer til at sige, okay, men så skal det jo være noget værdiskabende indhold, der skal produceres. Altså noget, der ikke er særlig kommercielt, men noget, der giver folk noget til folk, for at de vil bruge tid på at klikke ind på din side organisk. Så et tænkt eksempel kan være, når vi arbejder med det i GastroTool, så er det jo hvor at kigge ind i, at når vi er et space, hvor det handler om madlavning og gastronomi, så vil vi jo gerne, hvis vi var et traditionelt medie, så skulle vi jo udarbejde opskrifter, tips og tricks og guides. Så det er jo ligesom også det, der har fået os i gang i det spor, fordi vi kunne se, okay, men det giver mening at kunne drive trafik på folk, der er i markedet, for at finde ud af, hvad de skal lave til aftensmad, eller ikke i markedet, hvad siger man, at de bare er helt normale hverdagssituationer, eller weekendsituationer, hvad de skal lave til aftensmad, og hvad de skal... Du ved, hvordan de skal håndtere den ene og den anden, det ene og det andet redskab og så videre. Det gør, at vi kan connecte med målgruppen på sådan et future prospect spor, hvor at de nødvendigvis ikke har brug for de produkter, vi har, og det er også helt fint. Men vi tror på, at hvis vi kan connecte med dem på en god måde som brand, så når de kommer i markedet om 3, 4, 6 måneder, så er der en rimelig stor chance for, at vi ligger top of mind hos dem, og de kigger vores vej. Så det er sådan den første øvelse, det der med at tænke dit brand som et traditionelt medie. Altså et medie, som ikke har paid i værktøjskassen, men alligevel skal prøve at generere trafik til sin side. Så det næste, og det er måske lige så vigtigt, det er jo så, hvordan vi måler på den her indsats. Og de kopier, vi arbejder med her i huset, som jeg altid anbefaler. Den vigtigste, det er nok din baseline revenue. Og det er altså omsætningen for organisk brand search direct. Og der går du gerne ind og kigger på, hvad andelen af new customers er, der kommer fra den her kanal. Fordi det viser meget om brandet rent faktisk tiltrækker folk uden paid.
når de kommer i markedet, og det er også en mulighed at kigge på nogle kopier, der er længere oppe i funnelen, som for eksempel trafik. Så før revenuen kommer, så får vi ny trafik ind. Det er altså en god proxy for ligesom at få defineret, hvor stærkt står dit brand hos kundernes top of mind, når de kommer i markedet. Så er der selvfølgelig brandsøgninger, og det er måske den lidt mere sådan kendte, men det der med at gå ind og kigge, om der er flere og flere, der søger efter dit brand over tid. Det er sådan et sundhedstegn på, om man øger kendskabsgraden i markedet. Og jeg vil sige, det der er interessant ved den, det er, at vi lavede tidligere på året en større intern analyse mellem 50 større D2C-brands. Og det er ret interessant at se, at der er en helt klar korrelation mellem vækst i brandsøgningerne year over year og vækst i din omsætning. Så der kan du godt opstille en hypotese og sige, okay, men hvordan får jeg så flere brandsøgninger? Fordi hvis vi kan se, jo flere brandsøgninger vi får, jo højere omsætningsvækst får vi, så er det jo lige pludselig et spørgsmål om, hvordan får vi flere brandsøgninger? Den tredje, som jeg vil fremhæve her, det er så lidt i relation til brandsøgningerne, men det er din share of search, og det er sådan en ret undervurderet proxy for markedsandel, fordi den bevæger sig oftest før salget gør. Og det der er med share of search, som er en anden vinkel end din brandsøgninger, det er, at den kigger på, hvordan markedet udvikler sig. Så du går ind og definerer dine 3-5 største konkurrenter på et givet marked, og så ser du, hvad er din share of search, altså hvad er din volumen over for dine konkurrenter. Nogle af de øvrige kopier, vi også gerne vil arbejde med her, det er sådan noget brain lift studies, som vi kan køre på hovedsageligt Meta. Vi plejer gerne at anbefale, at man kører den halvårligt. Det fanger lidt den hjælpende effekt, som man ellers ikke ville se i et klassisk sheet. Og det der er med den, det er som sagt, det er en hjulpet kendskabsgrad. Så der er altid en lille disclaimer, man skal tage fra der, fordi helt ideelt, så vil vi gerne have en uhjulpet kendskabsgrad, hvor man ligesom spørger, hvilke brands kender du, der sælger stegepander? Og så på den måde, så lister forbrugerne op. Men det kan vi ikke på Meta. Til gengæld, så kan vi lave en hjulpet kendskabsgrad, hvor vi ligesom spørger ud i feedet, om de kan huske, at de har set annoncer for det her brand, eller om de kender det her brand. Og det giver i hvert fald også et godt touchpoint på at finde ud af, om man øger sin kendskabsgrad over tid. Og derfor så vil vi gerne anbefale at lave den 2 gange om året, halvårligt. Hold den gerne uden for højsæsonerne. Så lad være med at køre den i november-december måned. Prøv at lægge den i en marts-april og i en september. Altså nogle af de der sådan lidt mere baseline måneder, hvor der ikke sker det helt vilde. Og den sidste øvrige kopi, jeg vil tage med, det er også noget, jeg snakker lidt mere om, men det er den her inkrementelle reach. Altså kommer du bredt nok ud som brand, eller rammer du bare de samme igen og igen og igen? Og det er ret vigtigt at holde øje med. Fordi hvis du ikke formår at komme bredt nok ud som brand, så siger det sig selv, så bliver det svært at vækste din forretning over tid. Fordi du skal ud og ramme nye brugere, som skal lære dit brand at kende. Så det er sådan et breakdown, som igen også er godt og god at lave en gang imellem, for ligesom at se, okay, men er det de samme 200-400.000 mennesker, vi bliver ved med at ramme. Og så er der sådan nogle små, indledende kopier, som sådan stiger du i, altså får du flere følgere, stiger din hvis du er integreret på YouTube, får du flere subscribers, til dels også får du flere leads på dit nyhedsbrev. Altså de der indledende kopier, som også kan være med til at definere, at man vækster som brand. Ja, så det var lige sådan en længere snak omkring, hvordan vi ser både brandinitiativer, hvad er det for noget content, du skal lave, hvad er det for en øvelse, du kan lave for ligesom at komme i gang med kreative idéer til brandsporet, og så, ja, vigtigst af alt, hvordan du måler på det. Så blev det lørdag. Jeg har lige kørt herind på kontoret, landet lidt sent i går klokken 1 i nat efter nogle gode dage i Lissabon med Bifrost. Super motiverende, mega interessant at møde så mange founders og høre deres take på, hvordan de ser verden og hvordan man bygger forretning i 2026 på kryds og tværs af mange forskellige brancher, så ikke bare ren og skær e-com D2C, men jamen, alt fra defense til real estate til alle mulige forskellige brancher. Så mega interessant. Det har været en lang, spændende uge. Vi flyttede ind her på kontoret i mandags, og vi kommer sådan rimelig godt på plads. Jeg tror altid, jeg havde et håb om, man bare vil være
på plads fra dag 1, når man flytter ind, men ja, det er ikke altid sådan, det går, og nu tager vi det stille og roligt, lander step by step. Der er lang leveringstid på møbler og sådan noget der, så ja, så er der også nogle ting, der bare tager lidt tid, men om ikke andet, tænker lige at runde af her lørdagen. Jeg har noget arbejde, jeg lige skal catch up på, og noget dejligt lavpraktisk, som måske at flytte noget pap for alle de ting, der bliver leveret. Jeg har snakket med adskillige fragtmænd i den her uge, vil jeg sige, i forhold til at få leveret de diverse ting. Men vi begynder at lande. Der er kommet lidt lounge ind, kommet en reol. Vi har fået leveret vores mødelokaler, eller det vil sige vores bord og stole til mødelokalerne, og få hængt noget tv op, og begynder stille og roligt at falde på plads. Jeg synes stadig, der er lidt lang vej, men ja, gode ting til tid, er det ikke det, man siger? Men det var i hvert fald det for den uge. Der har været smæk på alt fra kontorflytning til tur til Lissabon, og nu skal jeg lige lande her på kontoret og samle de sidste ting op. Jeg mangler stadig sådan en god intro for de her afsnit, om det skal være like and subscribe eller et eller andet klassisk. Det må vi finde ud af. Hvad siger du, Marley? Har du en god idé? Om ikke andet. Jeg håber, det er underholdende og interessant, og måske bare en lille smule lærerigt at følge med i hverdagen.